Vi er Nordic Harvest, og vi er Danmarks første vertikale landbrug, som dyrker planter i etager på et areal, som er meget mindre, end hvad man ellers kunne bruge udenfor. Her der dyrker vi planterne med LED-lys som fotosyntese. Vertical farming er kendetegnet ved, at man producerer i et klimaforseglet miljø i flere etager, hvor vi kan styre alle de parametre, der påvirker planternes vækst. Og i det miljø kan vi så recirkulere alt vand, bruge 100% energi fra vindmøller til LED-lyset. Der er ikke noget, der har rørt planterne, mens de har vokset, og de har fået optimale vækstvilkår. Så derfor behøver de ikke at vaskes, når de bliver høstet, og derfor er holdbarheden minimum 14 dage. Målet er at lave så stor påvirkning af den måde, vi producerer fødevare på, som muligt. Så vi vil gerne gøre det indlysende for forbrugeren at spise sundere og få færre pesticider i deres fødevare. Og samtidig så er de med til at frigøre landbrugsarealer, som så gør, at vi kan omdanne dem til skove.